Vi skal have præsenteret en ny spiller i den her video til mit hold, Brise FC. Hvis I ikke har fulgt med, så har jeg startet mit eget hold, Brise FC, som I kan gå ind og følge på de forskellige sociale medier, især på Instagram, Brise FC. Selvfølgelig med der. De andre gange, jeg har været ude ved de unge og overrasket, jamen, så har jeg kørt i bil, så har jeg taget ud til dem. Men det bliver også svært og svært at overraske de her unge, der skal være med på holdet. Det, der er sket den her gang, det er, at jeg har lavet en aftale med faren, som så har lavet en aftale med moren, om at moren kører ham herover til København fra Jylland af, helt fra Give af. Men han aner ikke, hvad der skal ske i København. Jeg tror, han skal over købe noget konfirmationstøj eller lignende. Så han har ingen anelse om, han rent faktisk er på vej herhen. Vi kommer til at overraske ham herinde i lejligheden. Og det han så heller ikke ved, det er, at faren faktisk også er på vej herover. Så faren kommer herover først ind i lejligheden her, og er med til at give ham den her surprise, hvor han så får sin trøje her. Jonas Østergaard hedder han. Og det er en ung knæk, som godt kan lide at sparke meget på mål. Han kan også lave nogle tricks. Men han kan godt lide at sparke meget på mål. Han står ude på en lille bane og bare sparker stort set hver eneste dag. Det synes jeg er virkelig, virkelig fedt, for jeg har fulgt med på Instagram i et stykke tid, og jeg kan se, hvordan han kan få bolden til at knække. Og han er også stor fan af en spiller, der spiller i Brøndby, Jesper Lindstrøm, som har sagt ja til at mødes med Jonas lidt senere. Nu venter vi egentlig bare på, at faren kommer, og der går nok en times tid, så er Jonas her. Husk at like videoen, hvis I glæder jer til at se, når Jonas han bliver præsenteret. De kommer her. Så der kommer Jonas og moren gående. De har nu, de lige ringet på. Nu lader vi døren stå åben. Far Mogens han sidder altså herovre og er klar til at tage imod ham først, og så gemmer vi altså også herinde på soveværelset. Bare sig ro, bare kom ind. Det tager vi, som det kommer. Det viser jeg bare, han kommer ind. Så er vi klar. Jonas han kommer op lige om lidt. Må vi se, om han er klar til at blive en del af Brise FC. Vi skulle gerne kunne høre ham lige om lidt. Hvad laver du her? Velkommen til. Hej, tak. Jamen, du kan næsten se, hvad der ligger derovre. Ja. Prøv at vente om. Det er dit konfirmationstøj, som du tror hen. Er det? Ja. Hold da kæft. Men du har simpelthen fået en plads på holdet. Hej. Nu har jeg fået med i et stykke tid på Instagram, hvor du har sparket på kassen. Ja. Og sådan nogle typer skal vi selvfølgelig også have med. Og hvor er det fedt at se, at du er så tit ude og filme og sparke de her forskellige spark. Så derfor så vil vi meget gerne have dig med på holdet, hvis du har lyst selvfølgelig. Det vil jeg rigtig gerne. Så det har været hele turen værd, helt til videre. Ja. Tillykke med det, du får den her vikingsmaske krammer eller noget. Og tak fordi du gider med. Ja, selvfølgelig. Og tak fordi du gad at komme til København. Det gør jeg også. Skal du ikke vise noget? Det gjorde jeg ikke. Ja, jeg skal gik med tøj så. Ja. Så fik vi surprised Jonas hjemme med mig selv. Virkelig fedt, han gider at være med. Virkelig fed kommentar, han kommer med, lige da han kommer ind, hvor han bare spørger far. Far, hvad laver du i København? Hej far. Hvad laver du i København? Han har slet ikke set trøjen, der lå foran ham. Det var først, da jeg kom ind og pegede på den, han rent faktisk så den. Vi er på vej hen til et sted, hvor vi skal mødes med en af hans yndlingsspillere, Jesper Lindstrøm fra Brøndby. Jonas han kan godt lide Brøndby, så jeg har lavet en lille ekstra surprise til ham, hvor han kommer til at møde et af hans store idoler på fodboldbanen, som vi skal mødes med et eller andet sted lige heroppe. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se Jonas i hovedet endnu en gang, når han får den her surprise. Jeg står her sammen med Jesper Lindstrøm fra Brøndby A. Han er blevet en del af mit nye team, Brise FC, hvor han sparker rigtig meget på mål. Så det er jeg lidt spændt på at se lidt senere, når han skal ud og sparke lidt på kassen. Det er også noget med, at du har et par ting med til ham, når han kommer. Ja, nu kan jeg så lægge op i min lejlighed, men ja. Ja. Det bliver spændende at se, hvordan han er på det. Jeg tænker, jeg går ud og tager imod ham og familien herude. Hans mor og far er med. Og så kommer vi herop og stiller os her. Og du gemmer dig derinde. Er du ja, meget. Jeg ved ikke lige, hvor vi er henne. Men det er nogen, du er Brøndby-fan. Ja. Og du godt kan lide at se dem spille selvfølgelig. Har du været inde på Brøndby Stadion? Ja, jeg har. Det er jo ikke Brøndby Stadion, vi har her. Nej. Men hvem er din yndlingsspiller i Brøndby? Har du flere favoritter? Jamen, jeg tror, det er Jesper Lindstrøm.
Han kunne du godt lide. Ja. Er der andre? Ja, så er der Harald og Marie Svebel, målmanden. Okay. Hvem vil du helst møde, hvis du kunne vælge? 100% Jesper Lindstrøm. Så ikke målmanden? Ja, må være fint. Hvis jeg nu siger, at målmanden han står herinde, hvad siger du så? Så vil jeg blive rigtig overrasket. Jamen, skal vi ikke se, at målmanden kunne blive stående her? Så lige så kommer, målmanden nok ud til dig. Hej. Skal vi gøre sådan her i fødderne? Hej. Og Jonas. Hej. Tillykke med det. Jo, tak. Jeg tænker lige at tage lidt gaver med til dig. Og det er jeg glad for. Jeg har taget to af mine egne støvler med. Ja. Et, hvor der står Jobbe på. Ja. Og et par, hvor der står Lindstrøm på. Ja. Og så tænker du også brummet baner, ikke? Ja. Så har du fået sådan en lille flag med, bare lige for... Ej, det er klasse. En gave på mig. Ej, det er jeg glad for. Tænker, jeg ved ikke, hvor størst bruger du? Jeg har rigtig fået 39-40 kilo. Jeg har faktisk et par i min bil i 42/3. Mm. Vil du prøve dem? Det vil jeg gerne. Jeg tror, at de der er 41/3. Der er så de jernstøtte, det må du vel ikke spille imod, det er sådan, jeg har ikke helt styr på. Jeg har nogle normale nu i 42/3, hvis der er, vi kan kigge på. Det vil jeg gerne. Det er jeg glad for, det her. Tusind tak. Det var så let. Jeg bliver lige enig, det var målmanden, der stod derinde. Ja, jeg kan godt lige høre det. Hvad så, har du haft en god dag? Ja, og hvad er det? Spændt på, hvad jeg skulle. Kan I Valby eller hele dagen? Jeg tror, det er sjovt, hvis det er konfirmationstøj. Ja, det hører jeg, så sidder farligt, hvis det er lejligheden. Jeg tror, de sidder meget godt. Plads til mig. Vi kan i hvert fald prøve dem, hvis vi skal spille her på lige lidt. Der er ikke plads til mere i bilen på vej hjemme. Du kan ikke få det hele med hjem. Jeg er i hvert fald glad for det. Okay. Hvad laver du her? Hvad laver du her? Velkommen til. Hej, tak. Jamen, du kan næsten se, hvad der ligger derovre. Ja. Prøv at vente op.